Jeg kan sådan lige huske min olderfar også. Han bor også her. Så det er sådan set fire generationer, jeg kan huske. Og dengang for 100 eller 100 år siden, der boede der 400 mennesker her. Så du kan nok se, at der er forskel. Nu bor der 40. Jamen, jeg kan huske, der har været 3 forretninger her. 3 købmænd. Det kan jeg. Der er stort set ingenting. Der er den lille kiosk deroppe til om sommeren. Det er det sommerhandel. Ellers så er der ikke noget. Jeg har jo helt set, at der havde blevet ved at være ligesom der farfar var dreng.